Hvad så, hej, det er mig, Himmelskotten. Jeg vil bare lige vise jer, hvor sejt og lækkert der er hjemme her i Anders' crib. Jeg er bare så glad for, at jeg fik lov til at komme på besøg. Prøv at se. Der er bare de lækreste fodboldstøvler med blod på. Hvor er det fedt. Og så sidder vi og ser fodboldkamp. Vi ser rigtig topfodbold. Og så har jeg lækre skøer her. Og jeg har sådan noget creme, jeg kan smøre dem ind i. Og så er der bare rigtig lækker frugt, så jeg kan holde mig sund og rask. Og lige ved siden af, så er der pisse lækker sprut, som er rigtig gammel. Og ved siden af, der er bare det lækreste marcipan. Hvor er jeg heldig. Nå, men vi ses i morgen, gutter. Til kamp. Hey, hvor bliver det fedt.